Et pælestik er et eksempel på noget, der hedder et fast øje. Et pælestik laver man, kan laves på mange måder. En måde er at tage og lave en bugt, sådan så tampen enden kommer til at ligge over langtåret her. Så har man sådan en lille øje her. Og så stikker man tampen op igennem det øje og rundt om langtåret og ned igen. Og strammer til, så har man et pælestik. Et fast øje, som holder fint, hvis så længe der er træk i, men det kan altså godt løsne sig op, hvis der ikke er træk i hele tiden. Og det holder endnu bedre, hvis man laver en lille forbedring. Man laver det samme øje en gang til, og så laver man en tur til rundt. Et pælestik med rundtørn, og ellers så er det det samme. Tampen op i hullet, rundt om den faste part, og ned igen. Så har man et pælestik med rundtørn, som holder rigtig godt, og er endnu nemmere at pille op end et pælestik. En tredje måde, det er, hvis man skal redde en mand, der er røget ombord fra et skib, så smider man et reb ud til ham, og han binder det hurtigt rundt om maven. Og det gør han på den måde, at han... Lad os nu se, hvad kan vi bruge til mave? Vi bruger hans krop sådan her. Og det skal, nu går det stærkt, og det er ikke noget, man sådan lige kan lave efter, medmindre man tager det i slow motion. Sådan her. Sådan, og så kan man trække ham i land. Så hurtigt kan man lave et pælestik. Skal vi prøve den anden gang til? Vi har fået den rundt om maven, og han ligger der og skriger, men han er ikke mere skrigende, end han godt kan huske, hvordan man laver et pælestik. Og så trækker man ham i land.